det behøver jo ikke være det her. Det kan jo godt være det her, som er en røget sild, lagt på oven på et stykke rugbrød, nogle gange på en hvid tallerken. Det kan godt være af pap, men som regel er det porcelæn. Nogle gange ligger det der stykke rugbrød oven på en havblå dug, men der er altid rå æggeblomme hen over det. Og dette begreb påstås opfundet af brødrene Price i København. Det er det ikke. Det er det ikke. Det er opfundet af Oscar Davidsen, som var meget år siden ejede en restaurant. Ja, det var før, længe før Søpavillonen. Der ejede han en restaurant, der hed Hos Davidsen på Åboulevarden. Det var ham, der opfandt sol og Gud. Det var ham, der opfandt dyrlægens natmad. Det var ham, der var ekstremt dygtig. En dag kom han gående ind i restaurationens køkken, op der, der lå fire røde sild fra Bornholm. De var 8 dage gamle, de var tørre, de bukkede begge ender op, og han råbte og skreg, hvorfor er dette produkt ikke solgt? Derefter siger sælgeren, der er sgu ingen, der vil have lortet. Ja, undskyld, det er københavnsk. Og betyder, at man vil ikke have det, for det så uappetitligt ud. Derefter fandt man på at lægge en rå æggeblomme hen over det, men den havde jo den vane at ligesom flyde ud, og så tog han løgringsgarn over den brede del af løgringen. Det var den stabiliserende faktor, så solen, altså det rå æggeblomme, blev liggende. Nu skulle det pyntes, det kunne godt være agurk, tomat. Det blev purløg, senere radise, og det var navnet, der var det vanskelige. Så han gik længe rundt og tænkte, hvad skal jeg kalde dette produkt? Og pludselig, han okay. Men der stod en kokkeby med ryggen til, og han gik hen til hende og sagde, hej lille di, kan du ikke lige fortælle mig, hvad fanden skal jeg kalde lortet? Undskyld, det københavnsk betyder dette produkt, vidste han ikke, hvad det skulle hedde. Tænk så vender hun sig om og siger, det ved det jeg. Gud, siger han så, er det svensker? Nej, sagde hun så, jeg er i Bornholmere. Hold da kæft, tøs. Du har fregner på næsen. Den skal hedde Sol og Gud. Godmorgen. Mit navn er Sillehud. Kære gæster, det er derimod rigtigt, at familien Pris i mange, mange, mange år havde en tilknytning til Gudhjem. Det havde brødrene Pris også. Men vi skal langt tilbage i tiden, der havde familien Pris et sommerhus i Saltuna. Ude ved kysten i Saltuna er der en lille bitte sten, hvor der står Rosa Price. Rosa Price var datter af Ellen Price, som var den person, der sad model til en lille havfrue. Rosa svømmede ud for at hjælpe en tysker i havsnød. Hun druknede. Hun blev begravet på Gudhjem Kirkegård ved siden af sin moder, belægte altså inden Ellen Price, som sad model til en lille havfrue. Jeg har let efter denne gravsten i mange år. Graven er selvfølgelig for længst sløjfet, men i dag, mine damer, der skal I se Ellen Prises gravsten på Gudhjem Kirkegård. Det kan blive afskedshilsen til jer. Vi skal selvfølgelig også tale lidt om Gudhjems historie gennem 1000 år. Vi skal tale lidt om Gudhjem som sådan, om kunstmal, om Holof Høst. Hvorfor der står Vilvorte Lille oppe på denne havemur heroppe. Vi skal selvfølgelig dykke ned i de gamle myter, og vi ved selvfølgelig, at det vi skal tale om, det er det faktum, at Gudhjem er nok det eneste sted, hvor det både er solopgang og solnedgang over havet. Mine damer og herrer, jeg har lovet, at den her tur på 17,5 km, nej, 3 km, går stille og roligt. Så vi laver det næste stop om 25 meter. Jeg håber, du kan klare det. Jamen, jeg har lovet dig, at det skal være en dejlig tur. Vi skal gå en tur. Vi skal følge den gamle redningssti. Vi skal op i Gråmyr, som er en lille lergrav, som fik leveret ler til den nye havn, da den gamle havn blev taget efter stormfloden i 1872. Men først og fremmest skal vi i de næste par timer have en dejlig slentertur, hvor vi skal dykke dybt ned i Gudhjems historie. Hjertelig velkommen. Vi skal den her vej. Meter.
Det var desværre ikke nøjagtigt ommål, fordi vi har gået over 24 meter. Så jeg håber, I kan klare denne tur, hvor vi laver disse passende stop. Jeg bliver nødt til at stoppe her. For her lå sildemarkedet i middelalderen. Det var nogle af alle de der tyskere, der grundlagde sildemarkedet, fordi man i middelalderen havde behov for et produkt til at spise under fasten, og det var sild, Østersøens sild. Det var lybækkerne, der grundlagde et stort marked ved noget, de kaldte fedet. Et fed var dog indtyndet nedsaltet sild, og det lå ved Præstø Fjord. Det var lybækken, der grundlagde markedet i Dragør, altså Bo, Skimmershamn, Trelleborg osv. Men det var de små hanseformer, der kom til Bornholm i middelalderen. Og vi ved, at afgifterne på Bornholm var dobbelt så store end andre afgifter. For her tillod biskoppen i Lund, at man ved siden af disse sildemarkeder lavede små kapeller. Så på Nordbornholm lå Salomons kapel, Maria Magdalenes kapel lå i Rønne, Annas kapel lå her oven på en høj bakke, det var kystkapeller, og de blev bygget i de år mellem 1275 og så videre. Vi ved selvfølgelig, at det var en pulserende marked, men jeg vil rulle historien endnu længere tilbage i tiden, for her har været bosættelser i mindst 1000 år, og man taler om gudernes hjem. Og vi ved, at vikingerne havde sin havn her, men endnu længere tilbage lå der en kongemagt omkring det her sted. Og det skal jeg fortælle om senere. Vi ved, at Adam og Breben og Saxo Grammaticus omtaler Gud, som betyder det samme som Gud med på Fyn. Og det betyder altså Gud dommeligt, men det er ikke Gud som sådan. Det er solen, den der kommer nu. Den der favner bredt. Vi ved, at kongebyen lå i udkanten af Gudhjem. I vinters har man ved Sandegårds jord udgravet mere end 200 rige krigergrave, hvor de døde alle lå vendt med hovedet mod solopgangen midsommer. Men lad det være, lad os tolke Adam og Bremen om vikingernes havn, som var her. Og Adam og Bremen omtaler endda noget, der hedder Lothammer, hvorfra man hentede vand og drikkevarer og andre fornødenheder til den hvide rejse. Nogle af disse vikinger, der kom fra hele Norden, sejlede herfra og til Ruriks rige. Rurik, det var en svensk viking, hvis landet fik navn efter ham, nemlig Rusland. Via russiske bifloder er noget man til Miklagard i Sortehavet. I Miklagard i Sortehavet, den blev senere til Byzans, senere til Konstantinopel, i dag hedder den Istanbul. Der fandt man jo masser af ting, og nogle blev der, og nogle blev lejesoldater, og andre kom hjem. Og da man kom hjem her, var der affald, der var smidt her, og derfor voksede som et sted en plante fra Istanbul omrejt, en steppeplante, der hedder Ontaltaklar, den vokser her. Vi ved, at professor Glob i 50'erne udgravede en vikingegrav uden for Gudhjem, hvor alle gravsten var lagt oven på graven som en røse, der lignede mønstre i persiske tæpper. Han påviste spor af islam i det område, men her i byen sagde man bare, nå, vi har altid kaldt lortet for arabergravene. Så man skal ikke tro på alle de der fine folk, men det er mærkeligt nok. At den gamle beskrivelse om Lothammer stemmer med et lokalt stednavn, der hedder Ladhammer. Det ligger lige her, mine damer. Måske var det naturhavnen, der skabte disse ting. Vi ved bare, at det her var et vigtigt sted i vikingetiden, og endnu ældre tilbage i jalderen, som sagt, mellem 400 år før Kristi fødsel, og til godt og vel 800 år efter, var øen en kongemagt værdig. Den historie får I senere. Vi bliver viklet ind i en historie nu, hvor vi når middelalder, og her lå det sildemarked. Det fungerede 300 år. Lige pludselig forsvandt silden, markedet opløste sig selv, og de sidste kokkeskibe sejlede væk og kom aldrig tilbage. Bornholm blev ramt af en pestepidemi i 1600-tallet, hvor skib til Nexø medbragte rotter, der medbragte pest, og løbet af et år døde 7.000 bornholmer af en frygtelig pestepidemi.
Men så kom der indvandring. Her i byen var næsten alle døde, men så kom der indvandring her i 1700-tallet fra Sverige. Det var navne som Olsen og Tranberg og så videre. Og så langt så kom der liv i byen igen. Selvfølgelig ved vi godt, at ting står ikke stille, for silden i Østersøen var væk. Men pludselig, efter mange måneders vestvind, vand fra de danske bælter pressede vand fra bælterne ind i Østersøen, og pludselig lå det vand som overskydsvand, og helt op i Finske Bugten, og når der ikke er plads til vandet, så kommer der tilbage. Det er som at åbne en stor batteri. En flodbølge skyllede ind over Bornholm med 8 meter høje flodbølger. Den 9. november 1872 blev Bornholm ødelagt af en stormflod, der ødelagde husene. Vi ved, at de fleste af Gudhjems gamle huse nede ved havnen blev skyllet suget i havet. Den gamle havn blev ødelagt. Vi ved, at stormflod fortsatte ind under Lolland og Falster. 80 mennesker mistede livet. Men en flodbølge bringer altid noget nyt med sig. Så ingenting er skidt, uden det også godt for noget, for så kom saltvandet til at få en tilstrækket iltning, og pludselig sagde Bornholmer, prøv at tjekke, silene kommer tilbage. Og så kom silene tilbage, og kort efter byggede man det første silderøgeri. Det første silderøgeri blev bygget i Gudhjem 1886. I 1900 lå der ikke mindre end 24 silderøgerier bare i Gudhjem. I 1902 var der ikke mindre end 135 silderøgerier langs de bornholmske kyster. Der var fedt og dejligt, der var så røg, der væltede op. Alt var dejligt. I 50'erne, sidst i 50'erne, løb Sonja fra Saxogade rundt her og åd røget sild og lille Per Bornholm, og livet var fedt. Nu skal jeg ikke flere sild i Østersøen. Den eneste sild, der er, mine damer, det er mig. Der er ikke sild. Dem må røge på Bornholm, det er nordsøsild. Men så har vi jo turisterne tilbage. De første turister kom i slutningen af 1800-tallet. Det var samtidig med grundsmælderen. Ham, der boede deroppe, han var dog fra Svanninge, født i Svanninge, det er Olof Høst. Det var hans hjem her i mange år. Han ligger begravet på Gudhjem Kirkegård, døde i 1966. Mine damer, der er mange historier, vi skal tale. Men skal vi ikke bare fortsætte turen? Det er en historie, hvor vi skal knytte nogle bånd om rundkirkerne og de mystiske beretninger, tempelridderne. Den fejlhistorie er totalt urigtig. Tempelridderne-historierne kommer på hånd ved hjælp af ærkebiskop Eskil i Lund. Men den historie, den vil jeg først fortælle, når vi er gået 50 meter. Er det okay? Så nu skal vi gå en tur. Jeg skal lige se, der står Vilborg den Lille deroppe. Kan I se Skildeborg? Det er det samme som Vilborg, det var i Charlottelund. Og det var overgartner Steffen Nyland, som jo havde mistet sin hustru omkring 1900 og sorg i sinde. Og solgte han afhændet en planteskolen, hvor der nu er en vej, der hedder Vildvortevej. Han flyttede til Gudhjem nogle få år efter han havde plantet Prinsessehaven, opkaldt efter daværende prinsesse Anne. Flytter han til Christiansø. Han lejer det gamle bryggeri. Det første, han gør i bryggeriet, det er at kalde det Bella Vista. Han fjerner spisebordet i stedet for, sætter den excentriske, men manodepressive menneske af sin egen ligkiste ind i stuen på Christiansø. Og der sidder han og spiser indtil 1912, hvor han døde. Han gik rundt om aftenen på Christiansø. Han nægtede andre menneskers eksistens. Steffen Nyland elskede blomsterdekorationer og yndede at plukke dem om natten. Og så bandt han dem ved dagen til sine egne borgerbuketter. At han manglede en vase. Han brugte sin urne. Den urne, han blev brændt på Gentofte Kirkegård i 1900. Det bliver sgu en lang dag i dag. Men der er I for en masse sjove historier. Mine damer og herrer, skal vi ikke fortsætte turen? Og kære gæster, de små lysegule planter minder om en Sankt Hansort. Det er det også. Men det er jo naturens Sankt Hansort af tørketålene. Den er sur og væske, når det er lange sommer og solrig, men i haverne bliver de røde eller blå. Den her er gul. Det er naturens egen Sankt Hansort. Det er en slangehoved. Der er København, og der er Rønne, og så har der time for time. Der er ikke en dråbe regn og før på torsdag. Kære gæster, vi står her og er far for at se guiden blive kørt ned på den såkaldte Serpentinevej.
Hvis I kortvej lige vender jer om, så ser I Kirkholm ligge der. Kirkholm, det ældgamle navn for Ertholmen, men som under kongelig diktat i 1684 skulle opkaldes efter Christian 5. og derefter skulle omtales som Christiansø. Al jord blev fragtet til Christiansø af fisker fra Gudhjem. Vi ved, at mange af den proviant, af fæstebyggerne skulle have, kom også på Gudhjem. Og dette skyldes, mine damer og herrer, det er en af de lokale motorcykelbander. Se, at der er en hel del soldaterhytter bevaret på Christiansø. I alt 44 af de soldaterhytter ligger som ganske yndige små sommerhuse, ejet af dem, der har råd til det. Men at se, at de sommerhuse blev bygget som redskabsskure af fæstningssoldater, der man i 1789 i anledning af det engelske varslede krig skulle bygge en ny kaserne på Christiansø. Og da alle mursten kom fra Hammershus, er kasernen eller de to store, 61 fag store beboelseslejligheder er kommet fra Hammershus på Bornholm. Men at de små soldaterhytter blev som en bygget af fisker fra Gudhjem, som havde dette lille område som deres udmark i gamle dage. Det vil sige, at nogle af husene er ældre end selve fæstningen, og af samme årsag fik fisker fra Gudhjem i gamle dage deres rettigheder til at sejle jord og proviant til Christiansø. Hvorfor står han her og fortæller det? Det er fordi, at jeg gerne vil fortælle om Serpentinervejen. Serpentiner, oprindeligt gik det bare et lille spor ned i den fattige lille fiskeflække, som hed Gudhjem. Men nu kom fremskridtet til byen. 1957 bygger man Serpentinervejen. Og det var selvfølgelig meget ærgerligt, at man bygger en Serpentinervej for at gøre en lettere adgang til byen mulig. Men at der blev samtidig blev man nødt til at ødelægge mere end 500 store bautesten, der rejste sig magisk op som kæmpestore jættekejler op mod toppen af Brokulen af det hellige sted. Det var selvfølgelig et kultursvineri uden lige, og naturligvis delte den byen i to lejre, at nogen var for, at nogen var imod ødelæggelsen. Og det sjove er, at for hver af disse to modstridende lejre, var der formand, som begge var kunstmalere. At den ene hed Olof Høst, og den anden hed Niels Lergaard. Og de kunne godt lide en anden i starten, men at Lergaard synes, at det var naturstridigt ødelæggende at ødelægge gamle kulturminder. Høst, han så mere nøgtern til det, for så fik jeg lettere til hjemmet på Nørresøen. Men de talte aldrig sammen, og det skyldes, at Høst købte for næsen af sin gode malerkammerat, Niels Lergaard, ejendommen Dognemark. Det skal vi også se. Så skal vi ikke gå en tur. Vi skal denne vej. Hvad siger du? Det bliver da godt, du med mig. Ja, ja. Og kære gæster, vi står her ved den såkaldte prinsessehave. Desværre lidt i forfald. Flagstangens er endelige fundament er brækket. Lindetræerne, guldregn, kæmpe tuja, blodbø er det eneste vidne om denne plantør af Steffen Nylands haveinteresse. På Christiansø podede han endda hvidtjørn med rødtjørn, så der opstod en variation, som hed lyserødtjørn. Men han lavede den her. Og det, I står på, mine damer og herrer, det er begyndelsen af den bornholmske redningssten. Den bornholmske redningssten hedder da kyststen. Den går hele Bornholm rundt. Den er 141 km. Man kan gå herfra og følge kysten til Tegn, fra Tegn til Hammeren, fra Hammeren til Hasle, fra Hasle til Rønne, fra Rønne ned om Duerød.
og så ender man her. Det blev grundlagt som en redningsstig af det danske redningsvæsen omkring 1840 for at lette nattens strandvagter, som om natten skulle advare skibene mod vores farlige kyster. Der var undersøiske rev, der var magnetisme, der var jern i klipperne, der var havgus og tåge på grund af dybt vand og en varm sol. Og disse redningsstier kunne også hjælpes og bruges til eventuelle redningsaktioner. Et godt vrag, hvor jeg aldrig foragte. Fattige folk kendte penge på slikt. En anden ting, jeg vil sige til jer, at denne redningsstige rummer enormt mange kulturminder. Man skal ikke gå mange hundrede meter, så ligger det ene, det andet, det tredje. Herhenne ligger Røverborgen, den har du hørt om. Hvad hunden? Du har fået gødet hjem jo. Nej, vi skal tale lidt om turisme senere. Det var ikke mig. Det var ikke mig. Jeg bliver nødt til at se til jer, at i øjeblik er jeg i gang med at skrive en bog om de bornholmske redningsstiers historie. Om de mange kulturminder, om hvad man brugte dem til, og hvad man i dag kan bruge stien til, når man som turist går af den samme sti, som dog hedder kyststien. Her passerer vi om en lille bit øjeblik et enormt smukt sommerhus. Det er endda ved at være med i Liebhaverne. Holme Hotte. Navnet Holme Hotte skyldes jo, at det er en holm, der ligger op på en holm, altså en klippetop. Men en hotte betyder grotter. Om historien er rigtig, det ved jeg ikke. Jeg ved, at huset er bygget af en kunsthandler Grundt, som var medstifter af Brun Rasmussens auktionshus i København. Her havde han jo samlet en stor del af sin kunst, som bagefter skulle på auktion hos Brun Rasmussen i Bredgade i 60'erne. Kan du huske 60'erne, hva'? Der var der åbent hus. Kan du huske det? Det er sgu ikke dig, ikke? Det er ham der, for han er født i Gudhjem. Der skulle vi jo ind og se på alle de riges eventyr, og jeg glemmer aldrig, jeg var jo ikke ret gammel herregud, men jeg glemmer aldrig, det er sidste i 50'erne, så var der åbent hus, og så skulle hele Bornholm jo ind og se, hvordan de rige københavner boede. Der var kunst på væggen, og jeg kommer ind som ganske ung mand, og pludselig ser for grund til mig, unge mand. Det var mig. Vil de med ind og se mit soveværelse? Tænk, så tager hun mig i hånden og fører mig ind i sit soveværelse, hvor der var en stor himmelseng, to natbord og lampetter, og med både loft og vægge var malet en blåsort farve. Og så sagde hun, kunne hjælpe mig til mig, nu slukker jeg natlamperne. Så var det sket. Så var det. Men i samme nu, så tændte små glødelamper i loftet. Der var sat 1000 af dem op i loftet, som beskrev en eventyrlig flot scenarie, altså lignende nattens stjerner. Hvorefter hun sagde til mig, ja, unge mand, sådan, nøjagtigt sådan, så nattehimlen og Gudhjem ud, nøjagtigt den nat, for mange år siden, da min mand skrev kontrakten under til grunden her. Og så tænkte jeg, det var i grunden ikke så galt. Vi skal den her vej. Kære alle sammen. Klipper er jo ikke født glatte, selvom det hedder grundfjeld, og selvom de er gamle. Men det er det, der vokser på klipperne. I det her tilfælde er lav. Lav er langsomt voksende, det grønne er ekstremt langsomt voksende. Vokser kun 0,01 mm om året, og hedder på latin geografica, men hedder også landkortslav. Det er sæbe, når det er fugtigt. Jeg står her selvfølgelig for at fortælle jer om området. Mange kulturminder her er jo endda smukt. Lokalt kaldes det storterne, men det skal omsættes som styrterne. Der var jo kreaturer, som gik her og græssede. Vi ved, at i 1900-tallet, hvor der lå 24 silderøgerier i Gudhjem. Pas på, du ikke falder, du.
så var der ikke mindre end 12 bondegårde i funktion midt inde i byen. I 1900-tallet var der ingen asfalt, der var brostensbelagte gader og stræder og gyder. Det var en myriant, der var sparsomt opløst af gamle trænlamper, der osede om natten. Der var torskemave og sildeskæl, der flød gennem byens stræder. Og så var der malkestierne, der førte kreaturerne ud. Og ofte var der så farligt med små revner af kreaturerne styrtet ned og slog sig ihjel, og derfor kaldte man området for Storterne eller Styrterne. Her er Hedelyngen, her er gule kongepind og gyldenris. Sjovt nok vil efteråret eller begyndelsen af efteråret altid være en variation af farver, der står i fuldstændig modsætning forhold til hinanden. Der er lille lyng, og så er der gule farver på blomsterne. Der er vilde æbler, som nu står modne og spiseklar og som smager af pommeren til. Men jeg vil foreslå, at man bruger dem til noget helt andet. Man kan samle en pose, det må du godt, det er et offentligt område. Og når man kommer hjem, skærer man æblerne bitte små stykker, putter det ned i en flaske med alkohol. Og så lader man det stå, hvis du kan klare det, lad det stå til jul, så har du faktisk en æblesap, der er velsmagende og minder lidt om drambuie. Nej, nu skal I bare høre her. Det er jo skarver, der står her. De har jo ikke vandskyende lag på vingerne, så når de er ude og dykke efter fisk, bliver det nødt til, for de ryster kulde, så bliver det nødt til at tørre væk. Det er ikke det, jeg vil fortælle. Lige herhenne, der ligger der et klippeparti, som man kalder Røverborgen. Der er ikke meget røveri i det, men der går en lille stentrappe op, og det var det sted, når man lavede til de første turister. De første turister, der kom til byen her, kom sidst i 1800-tallet. Det var løjerlige kællinger fra København. Undskyld begrebet. I dag kommer der masser af turister. Der bor 817 personer i Gudhjem hele året rundt. Hver dag kommer der mindst 100 busser med 50 turister hver. Og de er i byen i en kvarter. De skal have en is. Så er de væk. Ingen af disse turister, der valfarter til byen Gudhjem, fordi det ligger smukt omgivet af en smuk natur, ser naturen. De ser kun sig selv. Vi ved dog, at disse turister var skolefrøkner fra København, som gik mod strømmen. Normalt gik københavnere jo altid og tog mod nord til Råleje, Snekkersten osv. Nogle ganske enkelte gik mod strømmen og tog til Gudhjem, hvor de med store hatte på hovedet og fiskenet og øjne, ja, det kaldte man sløret. Det var datidens højeste mode, små parasoller, og så trippede kællingen her, og skulle have noget sjovt at se. Og så dybte man bare et ganske almindeligt klippeparti til Røverborgen, og så kunne de sidde der og se solnedgangen over Allinge om aftenen. Og de gik også derhen om morgenen, og så solnedgangen over Christiansø, i hvert fald midsommer. Vi ved selvfølgelig, at denne turisme ændrede sig gradvis, men så var der jo kunstnere. Kunstmalerne blev tiltrukket af byens charme, byens lys. Der var en kunstmaler fra København. Han gik hver eneste dag den samme vej ved Gudhjem til Helligdomsklipperne og malte det samme motiv. Motivet blev opkaldt efter ham. Det var nemlig landskabsmaleren H.D. Liebert. Kender du den historie?